Ny Stitch & Style Fashion Studio. Din modedrømme kan blive virkelighed. Bare sæt i og kør. Ingen trådning. Wow! Syr, når du er klar. Stopper, når du er færdig. Sy din drøm. Ægte syning så nemt. Ny Stitch & Style Fashion Studio for Coolmaker. Go Glam Unique Neglesalon. Lakér, tør, stempel. Vælg mellem mere end 120 ikoner. Go Glam Unique Neglesalon. Shimmer Me tatoveringssæt. Påfør, rul og glimmer på. Over 180 designs.